crates til at komme ud. De er jo råhøje, de har plantet det, du. Det kan jeg ikke. Det må det være en ude. Bare et eller andet sted. Det har bare her måske, altså deroppe, og så... Her. Ja, derude. Lol, lol. Det er bare sådan her. Skal du ikke bygge? Jeg skal stille gerne. Det ved jeg ikke. Kommer der nogen? Ja, der kommer i 2. Så skal der. Lad os gå herhen, hvor der ikke er nogen. Tilbage, og så ser vi mange der er sådan. Er de oppe på huset og så? Ja, Kom der en der. jo, kan jeg se det. Der kommer nogen nu, ja. Hvor mange fik jeg lavet det andet? 10 stykker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja, 7 stykker, 9. What? Ligger der også en hen ad jorden nu? Måske en, må du Ja, se. det er. Ja. Og en oppe på siden. Det ligger en masse på siden, yes. Det er lidt så fucking åndssvagt. Hvad hvis man går ud og ind af huset? No fucking clue. Det ser for sindssygt ud. Prøv at gå videre op. Der er mange der her. Det er godt nok også noget her, når det er været. Dude. Hvad er der mange? Ja. Yeah. Og så prøv at gøre til der, hvor vi er allerøverst, der hvor de første blev sat. Nej. Hvad fanden? Lidt bagud først, hvad? Hvis du kan. Ej, jeg sidder ikke fast her, vel? Fucking hell. Ej, hvor er der mange. Jeg kan ikke se en eneste. Eller jo, jeg kan se en, og det er den originale. Ja, det giver mig meget flot at se på hos mig i hvert fald. Hvis man kan lide øjne. Hvis man kan lide øjnene. Ej, det er fandme... Hold da kæft, men der er mange gange. Nu er vi næsten oppe på toppen, så kan vi kigge ned. Nej, du skulle lige derop, skal. Op på dem der igen. Ja. Det er man kan søge De originale. Mm. For helvede. Nej. Du må lige bruge lidt i filmen. Jamen, jeg har også bare lavet en fucker lang en, jo. Nej, nu stopper det. Der er så mange af de der fucking dims over det hele, at man skal hoppe rundt om dem og alt muligt. Det er næsten sådan helt instance efterhånden, dude. Ja, der lå sådan en bong her på Florius tidligere. Den havde jeg lavet ligge her, fordi den ikke skulle smides ud. Hvor er den? Det kan godt være, at jeg smidt den ud. Legend. Vi skal bruge den til næste gang, de måtte varme den af. Jeg har også begyndt ikke at kunne stille dem særlig mange steder efterhånden. Du har også snart fyldt det hele op, tror jeg. Så må vi sgu da snart komme derop, men... Okay, hvad for en af dem skal vi ud på, så? De er forsvundet mange af dem heroppe, altså. Ja. Er det det? Ja. Det er derfor, jeg kommer op på dem, og så var det med uddannelse.
Det kan være fordi, at der er kommet så mange nedenunder. Ja, det ser også helt vildt ud dernede, dude. Hvor vil det hen? Det er et helt land. Prøv at se, hvor jeg kan køre rundt her, altså. Jeg ved ikke, Hvor om er så- du? Bare kom hen til den der military bunker der, du fandt der. Containeren. Ja. In before GM, bare sådan lidt. Vil du ikke lige stoppe med det der? Vi har serverload gang, jeg ved ikke hvor meget. Prøv lige. Ja. Ej, heldigvis så... Ej, kan du ikke lige se sådan i zone-chatten? Anyone else lagging? Hvor står du henne? Kommer om nu her. Det bliver spændende at se, om man kan se... What the fuck? Går du bare rundt ud i luften, eller hvad? Det er alle de der hoveder plantet i labyrinten. Hvad? Seriøst? Ja, jeg tror, jeg stopper filmen nu, så skal du lige se den. Så fandt du bare noget der. Jeg vil også gå på dem. Fanden. Jeg ved, om jeg kan lave dem med noget andet. Gør det med andet også. Det tror jeg sagtens, du kan. Bare lave den med vandpiver. Så, jeg har lige taget et lille area shot.